Det her er en præsentation af, hvordan man syr en usynlig lynlås. Det man skal bruge er en usynlig lynlås, dit stykke stof og en almindelig kanttrykfod. Placer dit stof med retsiden opad. Åbn lynlåsen og placer den med oversiden ned mod retsiden af stoffet. Sæt et par nåle i til at holde det på plads. Sæt lynlåsen i trykfodens venstre spor. Vip lynlåsen åben og sy i folden ned til låsen. Kør helt ned til låsen. Hæft. Lyn lynlåsen. Vend stoffet om, så vrangsiden vender opad. Åbn lynlåsen. Tag det andet stykke stof. Læg det med vrangen opad. Læg lynlåsen på. Hæft med nåle, så stoffet ikke flytter sig. Højre side laves på samme måde, men med lynlåsen på højre side af trykfoden. Nu skal hele sømmen sy sammen. Luk lynlåsen og læg stoffet sammen, ret mod ret. Vend stoffet om. Hæft med nåle langs kanten. Skift til kanttrykfoden og ryk nålen ud i højre side. Sæt trykfoden helt tæt på lynlåsen. Start med at sy ved enden af stikningen. Hold lynlåsen på plads, mens du kører ned. Slut af med at presse sømrummet. Sådan syr man en usynlig lynlås. Hvis du syr en usynlig lynlås igennem en søm, er der her et tip til, hvordan du får sømme til at ligge lige over for hinanden. Start med at sy lynlåsen på i venstre side som vist. Luk lynlåsen og sæt en nål ud for sømmen. Sæt lynlåsen på højre side af stoffet, så nålen ligger lige i sømmen. Sæt et par nåle i og sy lynlåsen på i højre side. Hold lynlåsen på plads, mens du kører ned. Luk lynlåsen og tjek om sømmene ligger ud for hinanden.